Og velkommen til, det er Chap Danish Gamer her, eller Chap TDG. Og i dag så spiller jeg sammen med MF Gaming, som vi plejer. Men hvor er det vi er inde til? Vi er inde på en øde ø. Ja, der er sgu ikke så meget. Og mere om det. Der er nogle små bitte øer rundt omkring. Ja, vi bliver nødt til at skaffe noget træ. Ja. Ja, jeg samler det nogle med alle træ. Okay, jeg skal lige hurtigt skrue ned for mine blocks. Lyd. Blocks. Ej, der er sgu da et tempel derovre. Ja. Ej, så stop. Så skal vi tjekke ud, når vi kommer meget længere, tror jeg. Det kan være dernede. Jeg tager lige lidt fra det. Men vi starter simpelthen forfra. Ja. På grund af den der update video, vi kom ud med at serveren blev hacket. Ja, det er lidt rådtræls, men sådan det. Men sådan det. Så må vi bare prøve forfra. Ja, vi starter på det, og det er ikke så godt. Jeg laver først til det. Okay. Jeg har 8 loks nu. Vi bliver nødt til at centrere os. Hvad? Vi bliver nødt til at centrere os. Nå, ja. Det vil sige, at vi overtager den der mindste ø, der bare ligger i nowhere her. Ja, Lige her. der er mere end en ø i det her. Og, Øj, i læben. og den er på, der er et træ lige her. Jeg tænker, vi skal bygge så stort hus som muligt. Ja, det vil sige, at vi bygger bare ud over hele oceanet. Hvordan kan du føre det først for den der achievement nu? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg har sgu da mine træ. Ja. Jeg kunne ikke træ her. Hvilken ø synes du, vi skal bo på? Den her. Ej, nu bliver det fandme allerede nat. Den lille her, skal vi bo på den? Ja. Jeg laver nogle svær. Ja. Jeg har første med træ her. Bare drop dem. Tak. Der har vi. Nå, så behøver jeg ikke lave mit om til plans. Jeg behøver ikke min telefon lige mere. Min hvad? Min telefon. Den ligger også i. Den ligger over i sengen. Vi starter lige med 2 økser til hver. Ja. Jeg rykker den lige hurtigt. Ja, og så svær. 1, 2, 3, 4. Ja, 4, det er fint nok. 4 svær. Ej, det får vi ikke, bare roligt. Sådan der. Her. Og her. Jeg slår kunne ikke. Nå, vi skal gemme nogen, Du glemte at tage den økse. Ja, det er Jo, du gjorde. vi skal gemme nogen, siger du, slår vi sidste. Nej, der er flere på den der ø derovre. Nå, okay. Så bare slå det. Skal vi se, om der er nogen får? Ja, det jeg har fået ikke for i hvert fald. Sådan der. Ja, der er et her. Skal jeg bare slagte det? Ja, faktisk. Åh. Du begynder at hugge med træ. Gris, det må vi godt være. Det kører der Er vigtigt. det peaceful det her, eller hvad? Nej, det regner jeg ikke med. Okay. Det er Norman. Okay, godt. Lås den. Den er låst. Har du låst den? Nej, jeg låser den. Yes. Nu kan vi ikke slå den tilbage. Nej, og hvis der er, jeg får den lort til craft og sådan noget, så er det fordi, det er lang tid, jeg spiller Minecraft. Ja, vi har lige haft sådan en lille break. Ja, jeg har spillet, jeg har ferie. Jeg lavede intro og sådan. Nej, det er ikke på peaceful. Okay. Har du set alle de zombier? Og Jeg creepers? holder mig bare herovre, tror jeg. Jeg har nakket en creeper. Jeg har nakket en creeper nu. Skeleton. Dø nu. Nej. Pas på. Det er farligt at gå ud til en skeleton i vand. Har den druknet. Det er det, jeg sagde til dig. Shit, jeg skal også op. Ellers bliver vi slagtet allerede nu. Ja, det er faktisk pinligt, faktisk. Hvad? Det er pinligt. Ja, du er allerede ved det. Shit. Men hvad skal vi have som mad? Jeg tænker... Skal det være køer og kylling? Ja, Det er køer, vi kommer til at leve af, jo. Shit, der fik jeg en besked. Nå, det var en Skype-besked. Det var... bro. Ja. For helvede, altså. Okay, vi gemmer køerne, vi må bruge alt andet. Vi må slagte alt andet. Sådan. Jeg kan seriøst ikke lide de skeleton. Nej, fordi den kan skyde os. Okay, vi skal lave noget, vi skal mine. Ja. Jeg har næsten ikke noget, jeg er mega sulten. Ja, det er jeg. Kommer det her igen, altså? Jo. Ups. Jeg ved ikke, skal vi sådan lave et hul ned i jorden, så bygge bo der? Nej, jeg synes, vi skal overtage den ø, der er lige derovre. Og så bygge fælde det hele, og så bare bygge et kæmpe hus. Ja. Og så have træer og sådan noget på den anden. Må jeg lige? Ja. Her.
Jeg går over og ser, om jeg kan sætte det skeleton. Ja. Vi skal bare have noget sten, så vi kan lave en fønix hurtigt. Ja, Så fælder jeg lige noget træ. Ja. Stor sikkerhed. Kom hen, skeleton. Hvis du kan ramme, så prøv. Det kunne den. Pinligt. Igen? Jeg havde kun halv liv. Nej. Det var en god start, det her. Ja, jeg synes, det går rimelig godt. Nå, fuck dig. Jeg må ikke lyve. Seriøst, kom nu, mand. Jeg er sådan der, nu kan Jeg skal over og hente mine ting. Jeg havde allerede 2 level eller sådan noget. Sorry, fordi det er så mørkt. Hvorfor skruer du ikke bare brightness op? Det har jeg. Er den på det fulde? Det tror jeg. Prøv at tjekke. Det er langt siden, det er meget godt. Ja, brightness, det er også det. Cobblestone. 4 stykker cobblestone har jeg. Det er jo ikke nok, vi skal bruge 8. Ja, nu har jeg 6 stykker. 7 stykker. 8 stykker. Sådan, mand. Jeg er episk sindssygt i det her. Det synes jeg ikke. I'm ready to strike. Hey, men hvorfor har vi heller ikke fået det achievement Monster Hunter? Det ved jeg heller ikke. Jeg har ikke slået nogen monster ihjel. Har du ikke? Slog du ikke den der zombie ihjel? Jo. Så har du også slået monster Ja. ihjel. Jeg får noget træ, så jeg laver noget kul. Jeg har noget masser. Skal jeg lave charcoal ud af det? Ja. Jeg varmer lige hurtigt. Så gå lige ned og min noget mere, sådan der vi kan få mere end en fønix i gang. Jeg synes, det er en skid. Okay. Jeg ved ikke, skal jeg gøre det? Skal jeg gå efter dem? Nej, ikke nu. Hvad? Men Okay, jeg tør ikke. Nu skader jeg mig. Jeg kommer. Man. Jeg laver noget charcoal. yes. Er det ikke der giver charcoal? Jo, det tror jeg. Og så går du ned og miner, eller hvad? Vi må ikke slå køer ihjel. Jeg har ikke noget... Yes, charcoal, det er nok. Åh. Et stykke, det er nok til at starte med. Ind med det der. Hvad fuck? Okay, jeg går op igen. Ja, det kan huske det ikke nok. Jeg klarer det fint. Det er dejligt, det er sådan lyst her. Jeg har slået skeleton ihjel. Fik du det? Ja, jeg har Nice. tilbage. Vi skal have lyst alt. Der er sikkert masser af caves nedenunder og sådan noget der, vi starter på en ø. Det er godt nok. Jeg kan stadig ikke finde sted. Har du fundet en fakler eller hvad? Hvad? Har du fundet en fakler? Jeg kan finde sted. Nej, jeg er ved at lave noget kul. Jeg har lige fået noget kød. Mangler du mad? Ja, det mangler lidt. Ja. Er det kugle? Yep. Jeg er ved at lave en masse charcoal. Men skal jeg tage pickaxen så, eller hvad? Eller skal jeg bare lave en til mig selv? Laver en til mig selv. Jeg laver en stone til mig, hvis der. Skal jeg lave en stone til dig? Ja, tak. Jamen, så giver jeg træ. Jeg smider bare en stik til dig. Ja. Sådan der. Der og 4 fakler. Lækkert. Eller, du får 2 fakler og en pakke. Hvor starter du min hen? Vi har. Nå, der. Jeg synes det er underligt, at jeg ikke spawn flere mobs. Ja. Men det er kun godt. Hvis der vi så skal til at lave noget farm. Så skal jeg bare håbe på, at der ikke er så meget cave. Wow, jeg forsøgte at hakke det med med en sapling. Wow. Jeg kan godt lige høre den efter min. Der var lige lag, mand. Var der? For mig i hvert fald. Og den her gang, det kan serveren ikke gå ned. Nej, for når vi kørte den lukket. Yep, det var første cave. Shit, Det er en dungeon. Ja. Nej, ikke en dungeon. Ja, sæt en fakkel, sæt en fakkel. Okay, jeg sætter en fakkel. Pas på, bag dig. Shit! Udover kanten med ham. Han er død. Fuck. Første jern fundet. Jeg sætter en fakkel. Okay, det er lige ned til hvad det nu det hedder det der. Jeg kan aldrig huske, hvad de hedder. En marine. Ja. Der er meget jern i sådan nogle, og mega meget guld i sådan nogle her. Ved viner. I går. Mm. Jeg tør ikke rigtig mine ned. Nej! Det er heldigt, mand. Har jeg nok til at bygge mig op? Nej, jeg har ikke. Jeg har noget sand til dig her. Jeg har du sand? Ja. Kan du kaste det ned? Kan du gribe det der? Jeg går ind under her, ja. Klar? Jeg fik det. Ja, jeg har noget cobblestone også. Jeg har ikke brug for det her selv. Jamen, sådan du kunne blokke det op. Jamen, det kunne jeg også med det sand her. Nå. Det kan jeg.
I don't care. I love it. I don't care. Hej. Goddag. Vi skulle bare slå dig ned igen. Han må godt få noget lugt. Nej. Jeg har da faktisk ikke noget. Har du nogle blomster? Hvad? Meget kolde har du? Jeg kan ikke til at... Jeg kan lave hende nogle flere fakler, bare vi har. Okay. Jeg går ned og ser, om jeg finder... Fuck, jeg fik chok. Hvad var Ved du, hvad det var? En flagmus. Og... Ej, jeg har også haft sådan lidt off med Minecraft. Jeg ved mere i CSGO. Det har jeg måske også lagt mærke til. Ja, der kom mere CSGO på kanalen, der har været Minecraft i et stykke tid. En creeper. Fedt. Ja, den kom tæt på, man, så jeg kan slagte den. Nej, okay. Shit, der var en bag mig. Jeg var ved at dræbe min anden. Så kommer der en bag mig. Og springer. Jamen, jeg overlevede. Jeg har 3 liv endnu. Wow. Og jeg finder kul. Jeg hugger lige lidt træ, som jeg kan lave en til. Lad mig lige æde. Nice nok. Ja, der var også en stone svær til at Tak. Har du nok til at lave pickaxe mere til os hver? jeg tror. Fedt. 2 stone swords. Jeg synes det er fedt nok, at vi går sådan ned og laver en survival. Sådan rigtig survival. Mm. Og så fører det her kul her lige ind noget jern. Jeg håber I kan se noget lige nu. Okay. Jeg skal snart bruge noget fakkelværk. Sådan der. Ja, jeg kommer noget sådan. Sådan der. Jeg har masser af kul. Sådan der. 9 stykker. Sådan der. Sådan der. 22 kul har jeg nu. Ja. Sådan der. Og så varmer det lidt noget der. Yep. Jeg håber I kan høre MF på Ja, min... men, ja. Det, altså, så må I gå ind og se min video. Og ja, skud til Chap. Ja. Det bliver han nødt til. Giv ham noget support. Ellers så gider jeg ligesom ikke at spille med ham, hvis han ikke giver mig shoutout. Ej, Gå ind og support ham lidt. Ej, vi bor så tæt på hinanden, så vi behøver ikke engang at lave Skype med. Vi smutter bort hende, når der er vi filmer eller noget. Yep. Jeg har dirty mind. Lol. Kommer du ned med nogle fakler? Ja, det gør hun. Er det egentlig dag eller nat lige nu? Det er dag. Hernede er det bare mørkt. Jeg kunne høre en ko, og den er ovenpå mig. Men den er ikke hernede. Jeg kan se den ene tag. Var du tæt på at gøre det samme? Men det var tæt på det der. Var du ved at gøre det samme som mig? Ja. Jeg kommer her og rører ham. Yes, jeg er her. Nice. Vi skal bare lyse det op, så vi kan lave en rigtig syg mobspawner. Ja. Men jeg ved ikke, hvor stor chancen er for, at vi får en village, og sådan der, at vi kan stille i midten eller noget. Jeg ved ikke, hvor godt det er, men jeg ved ikke, Fraps, det gider ikke optage med høj FPS i Minecraft 5, så jeg ved ikke rigtig, hvor godt det bliver. Skal jeg bygge mur over til det der cobblestone? Nej, ja. Ja, det er det. Jeg hader det her. Det er det værste. Jeg skal sgu da en tand længere. Jeg har nok, men tak. Tak. Det er fantastisk. Ja. Kom. Og det kan overleve, hvis jeg hopper ned. Nej. Jeg kan da også godt se. Ses. Nå, der er vand. Ja, lige der var der. I Schweiz. Havde du ikke set det? Jeg havde ikke rigtig lagt mærke til det. Jeg havde godt registreret, at der var noget. Jeg havde ikke lige registreret, at det var vand. Det var heldigt nok, det var det. Yes. Og der er masser af kul hernede. Så vent, jeg har ikke blok nok til at blokke mig op igen. Skal jeg smide cobblestone ned til dig? Ja, smid med skabstone. Hvor er du henne? Og lige her. Lige der var små en blok, der var jeg. Okay. Ja. Der var family. Nå, men du må også gå for den her. Og der er sådan der. Ja. Oj, jeg var tæt på at gå ud over. Jeg skulle ind i min inventory, så ramte det W. Wow, okay. Det er ikke... Vil du have lidt mere at blokke op med? Ja. Ja.
Hvad? Stop. Okay, jeg Du skal undgå at bruge træ, hvis du kan. Okay. Sådan der. Nu er jeg rent faktisk trapped. Fuck. Jeg går op to the surface igen. Så kom til overfladen. Wow. Yes, lad os se, hvor meget kul vi har fået ud af det her nu. Og i ovnen er stoppet det. Hvad fanden er det? Jeg fandt noget dødt. Det var de døde i mig. Okay, så må jeg jo bare få lavet en kæmpe stor trappe op her. Jeg fælder lidt mere træ. Så smelter jeg lige noget jern samtidig. Jeg har allerede 39 jern. Nå, det er gravity, det der er, okay. Og vi skal egentlig sørge for at få saplings. Okay. Ellers så spiller jo det som slut, hvis vi ikke får noget. Nå, ja. Jeg snød en sætning før. Jeg har 3 på mig. Altså 3 sapling, så ikke, og ikke 3 som i log. Eller planks. Ej. Wow, det Der er jo ikke noget spruce wood. fucking vild stil eller kraft, der lever op her. Vi har ikke noget spruce wood. Og har du lavet en hele vejen ned til? Nej, ikke nu. Jeg er i gang. Det skal vi bare have. Jeg mangler noget mere. Hvor lang tid er det egentlig gået? Nej, det er der ikke helt nu. Okay. Ja, tror jeg. Skal vi sige, at vi stopper den om 5 minutter? Cirka. Ja. Undskyld mit tastatur, det larmer virkelig meget. Jeg er nødt til at have min mikrofon. Jeg er nødt til at få mit tastatur på grund af, at jeg skal have den væk på min stationer. Som larmer af helvede til, fordi den grafikkort er ved at brænde. Og jeg håber bare, at I kan høre Martin. Ja, så må jeg gå ind og se min video. Ja, det er pænt noget, hvis I ikke kan. Så må jeg se min video akkurat samtidig. Ellers, så kan vi gøre noget andet. Så kan vi bare optage lyd på Martin. Det kan vi. Audio accuracy. Det er sådan noget et eller andet program, hvor du bare optager ren lyd. Så starter du bare samtidig. Præcis samtidig. Hvis du sætter samme hotkey, så kan jeg få dit lyd. Kasper, Ja. kast noget ned til mig. Er du trapped igen? Jamen jeg gider ikke til at gå hele vejen ned. Det var nu. Ja, for lad os se. Hele vejen dernede. Det gider jeg ikke til. Hvor jeg er. Skal jeg kaste noget til dig? Shit, jeg var lige hoppet ud over. Jeg har ikke noget at kaste. Jeg finder det. Jeg skaffer det. Hvor meget skal du bruge? Må jeg bruge 30? Nej, hvor meget skal du bruge? Jeg skal bruge 30 stykker kobbel. Hvad? 30 kobbel. Ja, du kan lige starte med det 5 døde her. Kast det over det. Nej. Jeg fik den. Hvad? Nej! Havde du? Der ligger XP hernede. Kunne du lade være, mand? Det er mit XP. Ej, jeg tror, det var det. Det må godt gå ned til mit XP. Hvad fuck, har du bare ladet 3 stå? Det svæver der 3 der. Du har bare ladet stå. Ja, det er et svin. Ja, fuck dig. Du. Jeg kommer ned til dig nu. Tud, din klud. Jeg er ikke en klud. Ej, det er jo ikke noget spruce wood. What the fuck? Åh, min Minecraft, du lige ved at crash der. Nej! Jeg kom til at samle nogle af de ting. Overlev du det? Ja. Jeg har halv HP, kan jeg godt overleve og gå hele vejen ned. Jeg vil slå dig. Du siger det bare ikke. Fuck, der er meget kul hernede jo. Skal jeg lige mine det nu, når jeg er hernede? Det kan jeg. Du gør det bare 13 år nu, så hvor fuck er det egentlig, vi skal op hen? Det der. Jeg kan høre zombier, jeg kan ikke se dem. Jeg føler, at de kommer og slår mig i bagholdsangreb. Nej. Vi skal bare lyse det her totalt op. Men hvor niveau er vi på? Jeg er på niveau 18. Vi skal længere ned end den her. Ja. Men jeg plejer at være godt på de her lag her. Sådan der. Hvor fuck er det, vi kommer ind? Det der. Deroppe ved sanden. Sådan der. Og så kan man bare lige gå ned her. Og så er det den her fucking vilde, sindssygt farlige. Ja, okay. Wow. Well placed. Sådan der, og sådan der. Sådan der. Masser af guld. Nasty. Vi løber aldrig sør.
Det gjorde hun lige. Ja, Så skulle du bare være noget vand hernede. der er masser af vand hernede. Jamen lige her. Men jeg har ikke en spand endnu. Nej. Du har noget jern til dig. Jeg har masser af jern på mig. Du kan ikke komme op og afslutte her. Så jeg mener lige, da jeg har kul her, så kommer jeg op til dig. Yes. Det gør jeg øveralt på madprogrammet. Jeg er næsten ikke varm nu. Nå, men jeg spiser det alligevel. Eller så smider det i søen. Eller i havet. Eller i vores baghave. Jeg troede, det var min dagesø. Så bliver det da kogt. Smider det bare. Der er sgu da jern der. Det skulle da være varme jern. Sådan der, så fikser jeg det lige hurtigt det der. Er det ikke noget med, hvis der man... Jeg er sulten, kan jeg få noget med. Hvor fanden er en trappe henne? Nå, den der. Er det en fin trap? Bare lidt livsfarlig. Så for at Ja. falde indenom, når det er, at du falder ned. Så. Det er jo dør. Åh, Og jeg glemte godt at tage noget vand i fra min årsdag. flot. Ja. Ekspert. Level 0. Har du ikke lige noget mad, ikke på så ved du ikke. Nej, jeg har kun... Fuck nu af. Hvor er du henne? Du må godt gå ned og æde mit. Shit, det er sygt, det er sygt, det er sygt. Jeg vil installere sådan en dead counter på den her. Ja, Så gør det. Du ved. skal jeg. Ja, så kommer det til at stå med Kasper og Jasper, Martin, Tore. Er du død 2 gange? Nej, jeg tror ikke, jeg døde en gang. Jeg kan lige tjekke det til næste episode. Ja. Fuck det. Der er clay. Det betyder, at vi kan lave murstenhus. Rigtig Hvad der? spring resistant. Har du alle mine ting? Ja. Okay, kommer du op? Så du kan sige farvel. Sørg for at falde den rigtige vej ned, hvis du falder. Ja, det er bedre. Du må falde den her vej ud over. Men du må kun lige falde en blok ud over. Har du taget alt jern? Ja, nej, eller jo. Måske. Taler du det godt dansk? Ja, jeg flyver til dig. Au, det er sådan. Måske må du godt tro, bro. Det gider jeg ikke. Som jeg da ikke så det, så døde han lige. Ja, Tobias jeg kan ikke Fald. finde vej. fell from high place. Prøv at se det skin her, men er det bare lækkert. Ja. Jeg skal se Kasper. Jeg ved ikke, hvad det er. Måske det er blevet forvandlet til pige. Jamen det er på grund af, at jeg deler den her bror med en. Eller jeg låner den en. Kom så, jeg kan det. Ja, jeg gjorde det. Dyr. Den der uden ting. Og XP. Fuck XP, du skal ikke bruge for, at jeg får det samme til det. Prøv at se Kasper, hvad jeg har lavet hjemme med min mor. Sød. Jo. Hvad fuck har du fået æg? Hvad fuck mener du med æg? Jeg har ikke knippet nogen. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Nej. Jeg vil lige tabe den. Okay, jeg tror bare, vi skal til at runde af nu. Jeg kommer lige op og siger farvel. Vi skulle sådan til at runde af 5 minutter siden eller sådan noget. Ja. Fuck det, det var meget. Det er MF's skyld. MF's skyld. Fuck det. Jeg ved hvad, jeg skal tak fordi I så med. Jeg skulle have mine ting, jo. Ej, I skal tak fordi I så med. Og så Ja. ses vi i næste episode. Nej, jeg skal lige op og sige noget. Er du sikker? Ja. Så lad være med at skubbe mig ned. Okay. Men en hurtig måde at komme op på. En hurtig måde at komme op på. Du må ikke DB! Altså, Fuck af. jeg gjorde det kun fordi jeg kunne, okay? Okay, ro på. Hvorfor tog du ikke stensværd? Det er fordi, jeg havde det ikke lige på min hotbar. Så jeg skal være til. Ej, undskyld. Nå, vi siger tak fordi I så med. Ja. Hej hej. Hej. Yay.